Hej, og velkommen til den her 4. advent i december måned. I dag har min kusine med, Sofia, og vi skal ikke lave sådan en spilleting, som jeg plejer at gøre med min storebror. Så i dag skal vi lave sådan en challenge, hvor vi trækker et papir herfra, så skal vi prøve at spille personen, og så skal den anden gætte. Vil du starte med at trække? Okay. Okay. Hej alle sammen. I dag skal jeg lave en picture challenge. Du vil læse 4. Ja. Jeg er god til at gætte. Okay. Der tager den der. Så er det til mig. Er det dig, der skrev det? Ja, Er det? tror jeg. Jo, det er det. Kan du læse det? Ja. Okay. Iskold. Ja, amen. Ja. Okay. Okay. I dag skal vi lave en kage i en kop. Og Rasmus Brohave. Ja. Jeg vidste det. 2-1 til mig. 2-1. Ja, fordi jeg har jo gættet 2, du har kun gættet 1. Fordi jeg har kun lavet en, jo. Jeg ved ikke, hvordan du siger i en intro. Hej alle sammen. Jeg ved ikke, hvordan du starter sin video. Bare prøv at gætte. Ja. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Hej alle mine loose, tror jeg nok. Lou Lemming. Ja. Jeg kunne høre det, når du sagde det her Lou. Tænker. Jeg ved ikke, hvordan... Okay. Så jeg ved ikke, hvordan hun starter sin video. Okay. Ved du, hvem det er? Iskold. Amen. Ja. Jeg tager den her. Den der kender jeg. Hej, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en pink pandekage. Hej, far. Super kæreste. Der er 10 sten. Og vi er tilbage, fordi min far han kom lige. Ja. Nu prøver vi igen. Hej, og Nej. velkommen til den her video. I dag skal vi lave en pink pandekage. Har du mere? Nej, jeg kan ikke lige huske. Rasmus Brohave? Ja. Selv dig. Okay. Nu er der 4 tilbage. Vi tager den her. Please. Fanden er det her? Morten. Nå. Morten Mønster. Ja. Yes, jeg er rigtig. Hvad står det egentlig? Står det ikke 6-5 til mig? Jo, det tror jeg. Det er mig. Fuck. Kom. Det var en blyant. Ej. Okay. Jeg skal lige huske, hvordan vi laver så dejlige nogle videoer. Må jeg prøve at gætte, hvem det er? Nej. Hej alle sammen, og i dag vil jeg vise de 10 bedste måder at komme i julestemning. Nå, Julie Sofia. Selvfølgelig ja. Okay. 2 tilbage. Også det. Så står det 6-6. Fuck. Okay. Jeg skal ikke tænke. Fuck, hvordan er det, du starter sin video? Hej alle sammen. I dag skal jeg lave... Christine Slot. Ja, Og jeg går til at gætte hvis det engang. Jeg ser Lines videoer. ser jeg heller ikke. Hvem er det? Kan du læse det? Ja. Okay. Hej alle sammen. Hej alle mine loose. Julie Lemming. Det var din der. Vi skal nu... Ja. Og det stod desværre lige. Pis. Lidt nederen. Så
Så vil jeg sige rigtig mange tak for, at I så med i den her video af de sidste adventkalender. Ja, og så vil jeg sige rigtig mange tak for, at I så med i den her sidste adventkalender. Der kommer nok en video, hvor jeg pakker mine julegaver op og sådan noget. Nu er det snart jul. Ja. Ui. Men den kommer ikke mere. Nej. Hej hej.